Jan og Lisel arbejder på et hotel i København. Hotellet hedder Sov Godt og ligger i centrum. Jan og Lisel er tjenere i hotellets restaurant. Den hedder Spis Godt. De arbejder normalt fra klokken 7 om morgenen til 15 om eftermiddagen, eller fra klokken 14 til 22. De har en halv times spisepause, og de har fri hver anden weekend. Arbejdstiden er 37 timer om ugen. De er glade for deres job. Om morgenen dækker de op til morgenmaden og serverer for gæsterne på hotellet mellem kl. 7.30 og 10. Så rydder de af og gør klar til frokost. Der er frokost mellem kl. 12 og 14. Før frokosten har de pause. De spiser sammen i hotellets køkken. Kokken hedder Claus, og han laver også mad til alle de ansatte på hotellet. Det er et godt køkken og en god kok. Arbejdet om aftenen er hårdt, fordi der kommer mange gæster, som ikke bor på hotellet. Alle medarbejdere i restauranten og køkkenet har meget travlt fra kl. 18 til 21.